Der var engang en rigtig prinsesse. Gennem 20 madrasser og 20 edderdunsdyner havde hun mærket ærten. Så ømskindet kunne der ingen være uden en virkelig prinsesse. I det klare vand så den grimme ælling sit eget spejlbillede. Men den var ikke længere en kluntet sortgrå fugl, styg og fæl. Den var selv en svane. Midt inde i blomsten sad der en lille bitte pige, så fin og nydelig. Hun var ikke uden en tommelang, og derfor kaldtes hun Tommelise. Kan du se det store træ, sagde heksen til soldaten. Det er ganske hult indeni. Der skal du krybe op i toppen. Så ser du et hul, som du kan lade dig glide igennem og komme dybt i træet. For den lille havfrue var ingen glæde større, end at høre menneskeverdenen der ovenfor. Om skibe og byer. Mennesker og dyr. Nu kom Klods Hans. Han red på gedebukken lige ind i stuen. Det var da en glående hede, sagde han. Det er fordi, jeg steger hanekyllinger, sagde kongedatteren. Se, det var et rigtigt eventyr.